Hej. Udover vores svineproduktion og vores planteavl, har vi også en rimelig stor beskæftigelse omkring halm. Vi bjerger sådan hvert år afhængig af, hvad vejret det nu tillader os. Sted mellem 6.000 og 7.000 tons halm, som vi huser. Og her er vi lige i gang med at lave et læs, som vi skal ned og levere her i eftermiddag. Nu er vi lige i den sidste halvdel af januar. Vi er i gang med at tage nogle teksturprøver lige i øjeblikket på vores marker, fordi vi vil gerne lige tjekke om den klassificering, som der nu er sat på, den nu også holder stik, eller hvordan det ser ud. Så det bruger vi lige en søndag her på og hygger os lidt med. Måden vi tager de prøver her på, det er egentlig så simpelt. Det er bare et spyd ned i jorden. Og så bare over i sådan et lille prøvebær her. Og så har vi det er et ret simpelt system, ikke så pokkers high-tech-agtigt. Det er sådan set bare nogle kort, så har vi sat nogle punkter på her, hvor vi tager prøverne hen og givet dem et nummer. Og så har vi givet prøverne det samme nummer og sender dem ind. Og så på den måde får vi sådan set bare bestemt, hvordan jorden den nu ser ud. Det er i dag den 25. januar. En smuk og dejlig dag. Den bruger vi lige på at få nedvisnet lidt efterafgrøder. Eller det vil sige, efterafgrøderne det er en biting sådan set. Det her det er egentlig mere for at få ryddet op i græsukrudt i marken, inden vi skal til at etablere vores vorafgrøde, som her vil være vorebyg. Som skal etableres pløjefrit. Planen er, at når en gang det rigtige forår kommer, så skal der nedfældes gylle, og derefter dybdehavs og sås vorebyg. Det vil sige pløjefri etablering. Derfor er glyfosaten vigtig at få bragt ud nu her, så den når at få en god virkning. Vi har en 5-6 grader og har haft lun vejr de sidste mange dage, så effekten bliver helt sikkert rigtig fornuftig. Så det er dejligt at få sådan en dag. Det er det sidste, vi mangler, så det regner med, at vi er færdige med det her en gang i eftermiddag. Så er vi klar til foråret, når vi skal til at etablere nogle nye afgrøder. Udstyret, vi sprøjter med, er en Horse Leap 8. 36 meter med 25 cm dyseafstand. Grunden til, at vi har valgt 25 cm dyseafstand, er, at vi kan få en meget lav bomhøjde, så vi minimerer afdrift, og vi får nogle flere sprøjtimer, hvis der skulle være en periode, hvor vi har meget vind, og er lidt svært ved at finde de gode vinduer og sprøjte i. Vi kører med 140 liter vand og ca. 11 km i timen, så der, og 4 bars tryk. Det er rigtig stille, så vi kan godt køre med lidt tryk, så vi får det godt ned og får lavet dråberne fine, og det ser ud til, at det har givet god effekt i hvert fald, kan vi se nu. Vi kan se her, selvom vi er sidst i januar, er der egentlig ret godt vækst i planten allerede. Det kan man se på de her tydelige hvide rødder herude i spidsen her. Og derfor er man også sikker på, at vi får fint effekt af vores nedvæsning. Det er en nem måde at gå ud og tjekke efter ham. Om der er vækst nok i planten til, at vi kan køre. Og det her det er rigtig fornuftigt. Et godt tidspunkt at få det nedvæsnet på. Så er vi nede på Øster Vitro, hvor vi er i gang med vores store renoveringsprojekt til nye slagtesvinestalde. Nu har vi været i gang i cirka en måned. Og jamen, vi er egentlig nået rigtig langt, synes vi. Vi er faktisk stort set færdige med al nedbrydning. I dag er det faktisk lidt en stor dag, for i dag skal det første nye beton lægges. Så det er rart at komme dertil, hvor vi ligesom begynder med at skal bygge noget op igen. Vi er også i fuld gang med at male og
rydde op og lave en masse småting, det som vi selv går og roder med, mine egne folk. Det er sgu bare, det er fedt, når der endelig sker noget i sådan et stort projekt her. BASF. We create chemistry.